kulturhistorien og Danmarks historien og også den tekniske historie, fordi den både har rod i det gamle og i det nye. Den bygger ligesom bro mellem det gamle samfund, hvor alting blev lavet i hånden, og de få maskiner, der var, ja, de blev trukket af vindkraft og vandkraft osv. Og så den begyndende industrialisering, der tager sin begyndelse for alvor i Danmark her omkring 1850, og som jo vender op og ned på alting. Industrisamfundet kender vi jo, der er til stede her i dag, rigtig godt, for vi er børn af det her industrisamfund, og det danner jo basis for den verden, vi lever i dag. Og på mange måder er der rigtig mange ting, som vi oplever, de udfordringer, vi oplever som moderne mennesker i et internationalt samfund, med ikke mindst elektronik, maskiner, der banker på. Ja, det var også det, folk oplevede i 1800 og efter 1850'erne. Og her i 1870'erne, hvor at Fregatten Jylland sejler som kongeskib, der er der for alvor gang i industrialiseringen. Omkring 1850, der bor ca. 5% af Danmarks befolkning i byer. Resten bor ude på landet. Og da industrien holder sit indtog i byerne, så begynder den store vandring af arbejdskraft fra land til by. Folk forlader landet og de trygge rammer og søger ind til byerne, til de opvoksende fabrikker og industrier, og får et helt nyt liv herinde i byerne. Andre nøjes ikke bare med at søge ind til byerne. Det er København, og det er mange af de østjyske byer, specielt Østjylland vokser jo rigtig meget i denne her periode. Nej, de går endnu videre. De tager skridtet og søger helt ud til den nye verden, til Amerika, som udvandrer. Og rigtig mange af dem kommer jo også fra vores område her i det østjyske. Sådan en arbejdsdag i industrien, den stiller store krav. Den var lang. Den starter de fleste steder klokken 6, og så kører den til en gang midt på formiddagen. Så holder man en pause ved maskinen, hvor man spiser sin medbragte mad. Og på et tidspunkt er der frokost, og den har man råd, ja, så spiser man måske i marketenderiet, som det hed, vores dages kantine. Og så fortsætter arbejdet til langt hen på eftermiddagen, ja, langt ud på aftenen, og det gør det faktisk 6 dage om ugen. Og man går ind i den her industri, og det er maskiner, der larmer, og det har virkelig været en udfordring for folk, der kom fra landet og var vant til frisk luft og til naturens nyde, og så kom ind i det her inferno af støj og helvede og røg og lugte og så videre, som der var. Når man kom hjem fra arbejde, ja, så var det en lille 2-værelses lejlighed, hvor man boede med sin familie, og det var 8, 10, måske 12 børn i disse her små lejligheder rundt omkring i de nye kvarterer, der opstår i alle danske byer, større byer, ikke mindst København og Aarhus, hvor brokvartererne jo altså udvikler sig med disse her små lejligheder. Så der bliver stillet store krav til disse her mennesker, der skal til at vende sig til den nye tid, til industriens tidsalder, og man skal til at vende sig til at være bybo. Henrik Pontoppidan har skrevet et fantastisk værk, der hedder De Dødes Rige, som netop skildrer dette her tidspunkt, 1870'erne, hvor at industrien for alvor er ved at komme i gang i Danmark. Og hvad det egentlig gør ved mennesker, hvordan folk føler sig rødløse i byerne og har svært ved at finde fodfæste i byerne. Mange mænd har så svær en arbejdsdag, kan man sige, at det er naturligt, at når man så har fri lørdag aften og søndag, så drikker man. Man drikker sammen med kammeraterne. Man kunne også drikke på arbejdspladsen, hvor man kunne få skrevet på bog, som det hed, og så kunne man altså tage sig en tår over tørsten, så kunne man bedre klare de omgivelser, som det faktisk var. Kvinderne, de har også svært ved det, og mange søger missionen, og det er beskrevet i det her fantastiske værk, den rødløshed, som præger det her tidspunkt, og vækkelsesprædikanterne, som får rod i folk osv. Det er i virkeligheden en ganske svær periode i Danmark at være dansker. Og Fregatten Jylland vinder jo netop bro imellem den gamle verden, hvor alting foregår med håndkraft. Det her smukke skib, som er lavet efter stolte traditioner, men som jo også står med det andet ben i industrien. Der er installeret en maskine oven i købet fra B&B, en af de store industriforetagender, der får vældig betydning for industriudviklingen i Danmark. Og mange andre ting er kommet ind på det her skib, så det bygger virkelig bro mellem den gamle verden og den nye verden. Og det er jo et tidspunkt, hvor det danske søværn for alvor er kommet op at stå efter Englandskrigene, og hvor man har måttet uddanne en dansk stambesætning. For i
helstatens tid, dobbeltmonarkiets tid, da Norge var en del af Danmark, der var 80% af søfolkene i den danske flåde, det var faktisk nordmænd. Nu er det altså danskere, der gør tjeneste og arbejder her på de store danske fregatter. Det her med udlængslen, hvor folk drager ud og så videre, det er jo også noget, Fregatten Jylland er med til. Den viser jo det danske flag uden for det danske område. Det var ikke så almindeligt på det her tidspunkt. Men netop i kraft af industrien, af landbrugseksporten og så videre, som efter 1864 går til England, så begynder man også at bygge en dansk handelsflåde op, som mere og mere viser det danske flag i udlandet. H.C. Andersen har jo skrevet om det i sin smukke digt om Danmark, hvor han skriver, at et lille land, og dog så vidt om jord, hører danskens sang og majsslag. Og det er jo blandt andet det danske handelsflag, man begynder at se rundt omkring i verden. 1864 skal jeg ikke komme ind på, det er jo en national katastrofe, må man sige, og man er jo virkelig i tvivl om Danmark kan eksistere som selvstændig nation, så lille som det er blevet, hvor man mister 2/5 af den bedste landbrugsjord. Det ligger nede i hertugdømmerne. Det er en svær periode, og det er også i den periode, at den danske konge, Christian 9. begynder at kigge ud. Jeg vil kunne sige på det, der er tilbage. Og hvad er der tilbage? Ja, der er jo Island blandt andet, og der er også Dansk Vestindien. Og derfor tjener Fregatten Jylland jo her som kongeskib ved de store rejser, både til Island og til de dansk vestindiske øer. Og det synes jeg er rigtig spændende, at han begynder at rette blikket ud af. Og dermed grundlægger han jo en tradition, kan man sige, som bliver fulgt op, da man bygger det første kongeskib i 1880, og senere hen med det nuværende smukke kongeskib, at man tager rejser ud til det danske rige. I dag til Færøerne og Grønland, når det går langt, og rundt omkring i hele Danmark. Det er en tradition, som bliver grundlagt her med kongerejserne med Fregatten Jylland. Vi ved jo, at det er et sødygtigt skib, og på de store stræk over Nordatlanten og også til Vestindien, der har skibet altså en imponerende fart. Og alligevel har det jo været ganske monotont, må man sige, for en kongelig familie, og ikke mindst for små prinsesser. Dagene har lignet hinanden, og der er gået mange uger med rejserne dengang. Og derfor glæder vi os rigtig meget til at se, hvordan man har fordrevet tiden inde i salongerne. Jeg synes, det var en rigtig god idé, I fik, da I ønskede at sætte fokus på den rolle, som Fregatten Jylland har haft som kongeskib. Og nu skal vi altså ind og se, hvordan det kan have set ud der i 1870'erne på de store rejser. Så jeg vil gerne med det ønske Fregatten hjerteligt tillykke med åbningen af den nye udstilling, og jeg håber, at rigtig mange finder vej herover og ser kongesalongerne, sådan som de er blevet forvandlet. Hjerteligt tillykke.